Og på inderbanen i rødt, der har vi Kenneth Arnfred. Han har 5 point. Så har vi Morten Andersen i blå hjelm. Han har 4 point. Så har vi Lars Henrik Jørgensen. Han har 2 point. Og yderst her i den gule Jakob Olsen med 6 point. Et vigtigt heat især for Jakob Olsen, den som er tættest på at komme op i øjeblikket, at de 4 her kommer op i de 5 øverste pladser, der giver VM-billet. Og hvad laver Jakob fra yderbanen? Han går godt ind foran, skærer ind foran Kenneth Arnfred. Glimrende kørt af den unge Olsen. Og du behøver så man ikke være så beskeden, Ole. Det var godt kørt af Jakob, det der. Ja, det var en blond i starten. Han er simpelthen kørt derude fra ørerne, og det er ligesom om, at den lidt kedelige udlukkelse, synes jeg nok, har sat ham helt op. Nu skal det altså være. Han lavede et godt hjørne. Først hjørne der. Ken Varnfred havde også lidt selvtillid i går. Godt slog i hans Nielsen helt før, så der mangler 2 omgange. Det er Jakob Olsen. Der ligger til 3 point, men i øjeblikket kommer Ken Varnfred tæt op på ham, men så fik Olsen lagt lidt afstand igen. Kigger sig lidt rundt. Hvor er du henne? Er godt klar over, hvor vigtige de 3 point er. Det er jo kørendes sidste heat i dag, inden de så 20 afgørende heat. Anden pinsedag på Gælstedbanen. Der må ikke sælges noget nu. Kenneth Arnfred har også fået luft efter sin sejr over Hans Nielsen. Har fået selvtillid. Håndtaget i bund og på vej op mod det ternede flag. Og det bliver 3 point til Jakob Olsen. Det bliver 2 point til Kenneth Arnfred. Og det bliver 1 point til Morten Andersen. Der ser vi Jakob i den gule hjelm fra ude fra øgebanen. Se Kenneth, han kommer op og tænker, han skal lige op i de løs. Rammer faktisk et lidt spor forbi der. Men Jakob skærer igennem ind foran, løfter benet og går lige ind foran ham. Og prøver at se, trækker helt tilbage på cyklen. Lægger sig næsten i en tid. Så, nu skal det være. Der ser vi fra en anden vinkel. Får en fin start derude fra 4'eren. Godt tilbage på. Hun har faktisk lige ben op på. Men trækker igennem og siger ind oven på dem. Lægger sig hen over dem. Og der ser vi Kenneth Arnfred rammer et lille hul der. Og kører faktisk lidt lige ud. Der kører han ind. Se hvordan balancen er derude. Og Jakob er dernede. Lægger sig ned langt. Se så. Fuld gas på drengen. Nu skal det være. Og han er stadig med i VM-ræset.